Det vigtigste ved at være iværksætter er, at man er konkurrencedygtig. Det kan ikke nytte noget, at man er flittig og talentfuld og kreativ og alt det, der skal til for at være en god iværksætter, hvis ikke det produkt eller den serviceydelse, man producerer, er bedre end det, konkurrenterne har. Det, der gælder for A.P. Møller og for Lego og Novo Nordisk og Carlsberg, det gælder altså også for iværksætteren. Man skal være konkurrencedygtig. Be number one or get out of the market, som amerikanerne siger, eller som vi siger på dansk, vind eller forsvind. Hvis man overvejer at blive firmastarter eller iværksætter, så er der en ting, der er vigtigt til at begynde med, og det er, om man tør drømme. Jeg vil endda gå så vidt som at sige dagdrømme. Alle gode ting kommer ud af en drøm. Mange drømme bliver ikke til noget, men hvis man er en ordentlig og dygtig iværksætter, så drømmer man, hvad nu hvis jeg kunne gøre sådan og sådan. Og drømmen bliver til en vision. Visionen bliver til en plan, og planen bliver til virkelighed, hvis man er rigtig dygtig. Så det er det vigtigste, at iværksættere, der gerne vil starte firmaer, og som ikke kan drømme, de bliver ikke til noget, fordi så kan de ikke sætte sig nogle mål. Det næste, man også skal tænke på, det er, hvordan man selv er, om man er en pioner eller man er en pivot. Fordi hvis man er sådan et flokdyr, der kan lide at arbejde i større hold, uden at tage for meget ansvar og gemme sig lidt bag andre mennesker, skal man ikke være iværksætter. Men hvis man hører til dem, der går på junglestien i gåsegang efter de andre, og pludselig tager sin machete og går til højre ind i vildnis og begynder at hugge sig en anden vej, fordi man tror, man kommer hurtigere og kortere til målet, så har man kernen til at være en iværksætter. Det er noget med de menneskelige egenskaber, og det skal man have. Der er også et element af held og uheld i det, som man ikke kan kontrollere. Det minder mig om en gammel søofficer, som jeg kendte, som i mange år havde sejlet op i Tågehavet i Færøerne og Island. Og jeg sagde, hvordan kunne du dog undgå at støde på alle de fæle klipper og skær, der er der med dit flådefartøj? Og han sagde, at der skal held til. Og i stedet for at sige, at jeg er enormt dygtig. Og så det gælder også for iværksætterne. Vi skal være dygtige, men vi skal også være heldige.